Velkommen tilbage til spinnerihallerne i Vejle og vores sidste indlæg her fra Talk-scenen. Det er en paneldebat med flere af dem, som I har hørt i løbet af dagen, hvis I har været med. Og den her sidste del bliver også en særlig optagelse, der vil blive brugt i formidlingssammenhæng, biblioteker og lignende. Så derfor gør vi lige et ekstra nummer ud af, når jeg træder ned fra scenen og ud af billedet, at de fire deltagere i paneldebatten, de også lige præsenterer sig selv. Og derefter så tager vi hul på det emne, som er fokus i dag, nemlig den tidlige danske spiludvikling. Jeg ved ikke, der også bliver plads til et par andre spørgsmål. Men nu træder jeg ned fra scenen, og så får I lige lov til at sige, hvem I hver især er, sådan helt kort. Og vi starter fra det, der lige om lidt bliver min venstre. Så det er dig, Allan. Yes. Jamen, jeg hedder Allan Christoffersen. Jeg er spilarkivar og spilhistoriker, tidligere Kongelig Bibliotek og repræsentant her i dag for Dansk Datahistorisk Forening. Ja, og mit navn det er Kenneth Hennested. Jeg har været en del af et lille team på tre mand, der i 1989 udgav et spil, der hedder Rotor til Amiga. Jeg hedder Kim Bak Petersen, og jeg var i sin tid med til at programmere et spil til Commodore 64, der hed KGB Agent. Hej, jeg hedder Torben Bakke, og jeg har været med i retroscenen i 80'erne og i op til midten af 90'erne. Så jeg har blandt andet været med til at lave Battle Squadron og Skærmtrollen Hugo og en masse andre produkter. Så jeg har fingret lidt godt rundt i det hele. Tak. Ja, jeg hedder Morten, og jeg er ude for billedet lige nu, og jeg skal lige beklage vores teknikproblemer. Vi havde håbet at have lidt flere mikrofoner, end vi faktisk har. Nu håber vi lige, det går med de her små. Jeg må lige holde dem så tæt til munden, som I nu kan. Vores overskrift er den tidlige danske spiludvikling, så lad mig stille et stort spørgsmål, og så må I bare byde ind dem af jer, der har lyst til at smide hovedet på blokken. Hvad for et aftryk har dansk tidlig spiludvikling efterladt i hele branchen? Hvor kan vi se Danmark i dag på grund af den tidlige danske spiludvikling? Jamen, lad mig tage den. Vi kan selvfølgelig se en på området, særligt i forhold til demoscenen i sin tid, som har haft meget, meget stor vidtrækkende effekt på senere spilhistorie og den den tradition, vi har haft for ligesom at bryde med de tekniske begrænsninger og presse og undergrundens tilgang. Men på den anden side har vi også haft en meget, meget stor effekt i verden over med Skærmtrollen Hugo og den tradition med interaktiv tv og sådan noget, der ligesom sprang ud for det. Nu har vi jo en medskaber af Hugo i blandt os. Er der noget at tilføje? Nu vil jeg lige løfte min ord, ja. Det sagde du. Jeg sagde, er der noget tilføje i forhold til Hugo som et eftertryk, vi har sat på verden? Altså, vil du gerne tage den med på dig? Ja, altså, Skærmtrollen Hugo er den lidt sjov. Det blev også lavet på Commodore Amiga. Og det eksploderede jo totalt som sådan et spil, men røg ind i den her tv-branche, interaktive tv-branche, og det kanonerede jo. Det var helt vildt at sidde derude på, hvad hedder det, på ITE's kontor, det er jo 3 Kroner Gade. Og det var, altså, en dag kom chefen kørende i sådan en ny Toyota Supra, tror jeg det var, hvad hedder det, så der var simpelthen raketfart på for den virksomhed der, så det var faktisk ganske fascinerende at se, hvordan på tv kunne se Skærmtrollen Hugo, pludselig så vælte han rundt hele verden på alle mulige sprog, så det var interessant at se, og så forhåbentlig så er det jo igen en del af en udvikling med at integrere et spil med telefonen og publikum derhjemme. Så man kan sige, det er jo bare en del af den videre udvikling, der er sket. Godt, lad os tage direkte fat på den der overskrift med den tidlige danske spiludvikling. Hvad var den kendetegnet af? Hvad var det første, der skete i dansk spiludvikling? Hvad var patient 0 eller ground zero? Ja, altså, jeg taler jo mest for mit eget udkommende, men jeg tror selvfølgelig, at hele det her tracker og dele til, det var jo det her meget af det startede. Altså, folk fik inspiration til faktisk at gå videre. Nu over introen, så jeg også har lavet min spil. Jeg startede ikke helt på den måde. Jeg startede ikke helt på den måde. Jeg kom lidt ind i det på en anden måde, men jeg tror faktisk, at de fleste, jeg kender, der har lavet spil, de har også haft en
ind i den der tidlige demoscene og cracker miljøet. Så det tror jeg så, det startede med. Der har folk fået inspiration og fået lært og kode og fået lært, hvad kan maskinerne og hvordan kan de brydes og hvordan kan vi lave om på det. Så det tror jeg, det er det samme. Altså til nok meget var fascinationen af, at nu kom der noget nyt, altså at computere jo var nye dengang. Og der jo så stod det som en udfordring, hvad skal de her bruges til, hvad kan vi med dem? Jeg tænker også hele den sociale dynamik omkring det, altså at man prøver at regne ud, hvordan kunne man gøre det der, og så er der så, ved man en eller anden, der har gjort det, og får luret lidt tricks, eller får taget en kamp, om nu gør jeg det endnu bedre end dig, så kan man jo på den måde få pingponget. Så på den måde tænker jeg også, altså, i hvert fald i de klasse, jeg var i, meget sådan et uddommeligt ego, at man lige skal vise hinanden. Men det er jo så netop bliver til, at man får præsteret noget, gjort hinanden gode også. Når nu du siger tidligste danske spilhistorie eller spiludvikling, så går det jo faktisk en generation længere tilbage end jer. Vi starter over faktisk i 1963 med to spil til daværende Gear Mainframes hos Regncentralen. Det er ikke fordi de kom langt ud og havde sin stor indflydelse i den forstand, men vi starter betydeligt længere tilbage. Vi er så heldige, at de to udviklere af de spil stadigvæk er her og kan fortælle om, hvordan det har været. Der er rigtig, rigtig meget historie, og der er meget arbejde, der skal laves i forhold til at formidle den historie, så den almindelige dansker også får en chance for ligesom at høre, hvordan det startede, og hvad dannes i mediets historie. Undervejs i jeres oplæg, der har I alle sammen fokuseret en lille smule på det der med, at man bare gjorde det, man gik bare til det, og der var ikke så meget, det var ikke så professionelt. Kan I ikke til, at det er den rigtige udlægning, sådan semi-systematisk og ordentligt og grundigt, men måske ikke altså klassisk professionelt? Har der været en bagside af, at det var sådan, branchen også lidt startede, eller kan I kun få øje på fordelen? Altså, jeg kan tage selvfølgelig selv for mig selv. Nu var spillet jo lidt mere simpelt dengang. Så meget af det havde du inde i hovedet, men det der med at snakke om, at bygge, altså det der med, jeg var en omvandrende pixel og lignende, altså, men var jo nærmest det spil, man lavede. Så på den måde, det var ikke fordi, man havde kæmpe diagrammer eller ting liggende på skrivebordet foran sig, men jeg lavede visse ting på papir og lignende, men man var så tæt på programmøren, at det nærmest var sådan et interface, hvor det var spild af tid at begynde at skrive for meget ned, så intens var det nogle gange. Altså jeg tænker også, altså noget med, altså meget var cracket og på den måde blev tilgængeligt, det er jo selvfølgelig bare en særlig måde at praktisere open source på, men at det at have den tilgængelighed og også selv kunne byde aktivt ind i demomiljø med mere, jo gav mulighed for at pingpong, og hvor jeg i hvert fald tænker i nogle af de senere projekter, jeg har været involveret i, at man bliver druknet i jura og GDPR-regler og sådan noget, så ligesom bare tager al kreativitet væk. Og det er jo, synes jeg, det er ærgerligt, at der kan komme for meget styr på det også. Ja, men jeg vil gerne følge lidt op på det, som Torben han snakker om, at udvikleren, der var sådan en interface, og de nærmest havde det hele under. Det havde jeg også. Jeg havde 10.000 licenser på nogen. Jeg kunne det uden ad. Jeg vidste, hvad jeg eneste stod med det. Og det har jeg ikke kunne formået siden. Altså, den gang var jeg 18 år, nu er jeg det var helt ufatteligt, den kompleksitet, man sådan set kunne have inde i sin hoved. Men man kan sige, at der er jo så sket noget efterfølgende. Nu har vi jo en række rigtig, rigtig dygtige og gode uddannelser i forhold til spiludvikling, som ligesom betyder, at den generation, der var nødt til at lave alle fejlen, har haft større mulighed for at sikre, at det ikke behøver at blive ved med at være sådan, at man kan ligesom lære det håndværk, det har vist sig i praksis at være, at så vi ikke behøver at gentage alle fejlene og genopfinde den dybe tallerken. Det er jo faktisk enormt positivt og har betydet, at den danske spilindustri i dag står rigtig flot. Hej.
er der tændt for mig? Godt, tak. Hvor er vi så på vej hen, hvis vi ser specifikt på den danske spilindustri lige nu? Ikke fordi vi skal også holde fat i den tidlige udvikling, men hvor er vi på vej hen? Altså der kan man sige, at nu har vores nye kulturminister netop annonceret stiftelsen af et spilinstitut, som betyder, at vi rent faktisk begynder at se, at der begynder at være en større accept i forhold til regeringen og sådan noget, for at den danske spilindustri er en reel industri på lige fod med så mange andre. Og at det kultur, der kommer ud, har en betydning og en vigtighed, og også er noget, der skal formes i en positiv retning, netop som vi undgår skadelige tendenser og dopaminafhængighed og alt det andet, som vi også kan se noget skade på i dag efterhånden, som at det får lov til at køre. Så der er en hel masse positivt på vej, og vi ser også, at industrien har gjort alt, hvad de kan for selv internt støtte og fremme. Og der er en masse fremgang over det hele. Vi får store produktioner og indie-spil, der har noget at sige. Ja, og så er der også det med, at vi alle sammen prøver at fejle. Jeg har også prøvet at fejle masser af gange med det her. Så selvom der bliver produktion, når man kommer til at se også fremover, der rammer ved siden af, så der er helt sikkert også nogen, der rammer målet. Og skulle man falde hesten, så er det bare på igen. Det, jeg har snakket om her, det er sådan meget kulissen. Det at være spiludvikler, det at skaffe pengene, det at lave udvikling og sådan noget der. Så lad mig stille det supplerende spørgsmål. Hvor er den danske spiludvikling på vej hen i forhold til indholdet? Altså nu, hvis jeg spiller, hvad får jeg så af Danmark de næste år? Ja, der sker jo også en masse spændende. Vi har jo spilordningen herhjemme, som en af de måder, man kan søge funding på nye spilproduktioner. Og spilordningen giver primært til spilproduktioner, der prøver at gøre noget nyt, og måske prøver at satse lidt kulturelt samtidig. Så vi har for nylig haft spil, der fortæller om, hvordan det var at være en del af modstandsbevægelsen som kvinde under 2. verdenskrig med Gerda og Flame Winter, og vi har Deadheads Unleashed, der prøver at fortælle om oplevelsen som kvinde, der kan blive udsat for alt muligt horribelt, men ligesom og stadigvæk prøve at komme frem og altså fortælle nogle historier med noget, som folk kan tage og føle på og genkende. Og det er noget, der foregår. Vi har også oplevet de første par spil, der er begyndt at åbne op for folk af andre, kønsidentiteter og seksualiteter og sådan noget kan begynde at blive repræsenteret. Vi har en hel masse at byde på i nye produktioner. Udover selvfølgelig alle de store, flotte dværge, der miner astroider og plukker rumvæsener ned. Så der er en hel masse, men det er en meget, meget divers retning. Men man kan sige, at man kan stadigvæk se effekterne af, hvor vi kommer fra. Der er stadigvæk en stor fokus på PC-spil og sådan noget, fordi det er det, udviklerne husker fra deres egen barndom har sat sig ind i. Hvad siger I andre på indholdssiden? Hvor tror I, at indholdet i danske spil er på vej hen? Tak. Jamen, jeg tror også, de nye teknologier i forbindelse med augmented reality og selvfølgelig AI, som alle snakker om, det kan man tydeligt se, det kryber ind over det hele. Så det er bare et spørgsmål om, hvem er kreativ nok og ser idéerne. Så den ting i sig selv, vil jeg sige, det er også noget, det bidrager til den teknologiske mangfoldighed og udvikling, der er ved at ske, hvor at alle kan få en bid af kagen, hvis de sætter sig hovedet til det. Man kan også sige, nu er Unity ikke længere på danske hænder, men Unity var en dansk game engine, der ligesom bragte spiludvikling til folket i en meget stor grad, som alle, der har lyst i virkeligheden, kan sætte sig ned og lære og prøve at lave noget selv. Vi ser også skoleelever, der lærer Scratch-programmering i undervisningen og laver spil, og Coding Pirates derude hos befolkningen og ligesom bygge spirene i befolkningen. Så mens at vi
i dag har snakket meget om, hvordan det var at være teenager og få sin første computer og lære, hvordan den fungerer, så lever det stadigvæk i bedste ved, at folk får stadigvæk muligheden at komme til. Selvfølgelig er det ikke lige så lavteknisk, som det var engang, fordi det er ikke behovet længere, men det når stadigvæk ud, at vi får nogle enormt spændende nye historier fra nye generationer. Nu stiller jeg et svært spørgsmål, og det er måske især til jer, der har udviklet spil og gjorde det på et tidligt tidspunkt. I dag, der snakker vi meget om det der dopamin rush, at spillene på vores telefoner er lavet til mere, mere, mere. Vi skal bare trykke og blive optaget af det. Så det er det, teknologien gør ved os nu. Er det jeres skyld? Fordi det første, der skete, da teknologien ligesom poppede frem og blev forbrugeragtigt, det var, at I puttede gøjl ind i. Kan I tage noget af ansvaret for det? Der vil jeg sige nej. Vi har jo aldrig haft det fokus, at vi skulle lave noget, der gjorde folk på min grad, men i hvert fald ikke på det tidspunkt. Altså, der havde vi bare fokus på at få noget til at virke. Det er mit take. Det tænker jeg måske ikke op, men jeg tænker også, at dem, der sidder bag skærmene, har et ansvar selv, eller jeg i hvert fald jo selv kan huske at joke med, at når jeg programmerede spillere, så spillede de andre dem. Eller sådan, altså, det var sådan lidt en skæv rollefordeling. Der var mange flere, der spillede, end jeg lavede. Og det er jo også en mulighed, der står åben, også apropos, at der er mange engines eller platforme, man direkte kan gå i gang med i dag, så der er egentlig ikke noget, der stopper nogen lige selv at tage del af ansvar, hvis man gerne vil. Men jeg tror, mit underliggende spørgsmål er måske dette. Var der vitaminer nok i de fortællinger, som I fortalte, og de ting, I udviklede? Altså gav det også noget til hjernen? Måske for lidt, i hvert fald, hvad det, jeg lavede, tænker jeg nok afblod. Ja. Ja, så i forbindelse med shoot 'em up-spillet, der skal du selvfølgelig bruge noget koordinering, men det er måske ikke ligefrem det største matematiske linje, du skal løse undervejs, så der er nok allerede lidt belæg for at sige, at det var tidligt dopaminafhængighed, der blev skabt der, jeg ved det ikke. Men det var i hvert fald ikke det, der havde fokus dengang omkring dopamin. Men i dag, der er der gået meget mere marketing i det, og produktionen er så meget større, så det er næsten, det virker næsten logisk, at nogle af de her virksomheder tænker lidt, hvordan kan vi øge noget ved at stimulus, så det synes jeg helt klart spændende i dag bærer præg af, at der er tænkt i de baner. Ja. Hvad er den sunde udgave af et spil i dag, så i forlængelse af det her med at komme væk fra dopaminrushet og de tomme kalorier? Hvad vil være den gode, sådan, altså det skal ikke være læringsspil og lektier, men den der gode blanding, hvor jeg har noget ud af samtidig at få dopaminrushet. Er der nogen, der har løsningen på den? Så nu vi har hørt lidt om de tekstbaserede spil i dag, så tænker jeg, der er jo måske en mulighed for at snige noget dannelse med ind, eller det mere reflekteret og overvejet, måske få noget, hvad hedder det, historie eller opdragelse med ind, eller jeg husker selv et af mine yndlingsspil tilbage på Commodore 64, hed Alter Ego, altså det andet jeg, og man på nogen måde kunne simulere at være en anden person, og så se, hvad sker der, når man træffer forskellige valg, hvordan reagerer folk, og det er jo på den måde andet. Så jo, ja, vel dybest set bare rollespil på skærmen, men som jo måske kan netop lære en noget om, hvordan er det at være i en verden, eller kunne lære noget om at være i konflikter, vi nu ser internationalt eller noget. Jamen, jeg tænker egentlig, spil, der ligesom piger folks fantasi. Man kan tage sådan noget som Minecraft og ligner, jeg ved ikke hvad, altså det ligner jo noget fra 80'erne, og selvom det ikke behøves, fordi vi har alt det 3D-grafik og ting og sager, som man har i dag. Men alligevel så er det super populært, fordi at man kan gå rundt i en verden og bare bygge og bruge sin fantasi. Så jeg tænker, det ville være smart, hvis man gik lidt mere måske efter den slags spil, i stedet for at lave endnu en shoot 'em up, eller first person shooter, så... Man kan sige, spørgsmålet er, hvorvidt det er udnyttelsen af at få dopamin hos folk, der er problemet, eller det er den måde, det økonomisk udnyttes, særligt af folk, der har en svaghed for afhængighed af det. Og der kan man sige, at der er måske noget, der rent faktisk bør laves en indsats på lidt større plan for at sørge for, at
om det er aldersmærkning, eller hvad der er, der løsningen, skal jeg ikke kunne sige, men at der ligesom sker noget i forhold til, at man ikke fanger de folk, der er svage over for den slags, i en negativ spiral en eller anden art, der også økonomisk udnytter det. Og der er måske noget at have fat i, men ellers er det jo bare at sørge for, at folk får at vide, at der også andre end bare de store hyperkapitalistiske AAA-virksomheder og mobilspil, der er andre muligheder. Der er Peters spil, Path of the Sion, hvad var titlen? Serapha? Yes, så som jeg da bestemt vil anbefale folk, prøver lige at tjekke ud og se, hvad det er, fordi det... Der er en hel masse gode historier, der er andre veje at gå. Det er ikke fordi, at alle spil nødvendigvis optimerer fuldstændig efter dopamin. Det er mest, når der går lidt for meget business i den, og man skal blive ved med at tjene flere penge hver år. Hvilket passer perfekt til mit næste spørgsmål, nemlig, er der et opgør på vej imellem de der store AAA-studier, hvor det er meget glat og helt sådan Netflix-algoritme lavet til os, og så indie-studierne, som blandt andet Peter nævnte lidt om? Altså, det har der jo været siden 2012, eller der omkring, hvor Steam og andre online-platforme, Xbox, ligesom tillod folk at få en platform, hvor de kunne sælge deres spil direkte, uden at være nødsaget til at have de her kæmpe store omkostninger med at få lavet fysiske eksemplarer af spillene, så man kan ramme nichepublikummer og sådan noget, uden nødvendigvis at skulle have de her kæmpe store penge og en masse investorer og alt muligt andet ind. Man kan få nogle projekter til at køre rundt på betydeligt mindre. Så i den forstand har der ligesom allerede været et opgør, men det er jo ikke fordi, det er slut. Jeg tror, det vil blive sværere og sværere for de her kæmpe firmaer med 1000 mand eller flere at, hvad skal man sige, fastholde deres positioner. Blandt andet på grund af, at vi får AI-hjælp, som kan bygge verdener og lave grafik og smelte det hele sammen i en større enhed og lave noget, som det måske tager 100 mand at lave. Det kan det måske lave på et par dage. Så jeg tror, vi får udfordring der, som måske bliver det selves gameplay, og det er der, man skal til at konkurrere i fremtiden. Og jeg kræver mest fantasi. Hvad piger folk mest? Hvad er det, der får dem til at spille i det her spil i stedet for noget andet? Kan man sige, first person shooter, hvor det måske er det samme, som de også prøvede af de tre eller fire sidste generationer. Det er det samme, jeg prøver en bare federe profil. Ja, det er flere spor her. Så jeg tænker, det er også en vigtig social dimension omkring spil. På den måde tænker jeg også, at det spiller en vigtig rekreativ rolle, og gode spil er også med til, at vi kobler af fra virkeligheden. Så det er de færreste af os, der kan tåle sig nyheder, måske særligt i de her dage, i store portioner, og det at koble af og lade vores hjerne gøre noget, der er enkle overskuelige opgaver, og kan give os en følelse af flow, og måske også med mere komplekse spil, samarbejde med andre, spille sammen med andre, kan være med til at tilbyde oplevelser, der måske kan være svært at få ellers. Men det er da klart, at det kan gå på strandhugst, eller i tider, hvor statsministeren synes, vi skal arbejde forfærdeligt meget, at hvis vi holder det op mod, hvor mange mandearbejdstimer, der bruges på at spille, så vil det nok blive forbudt, ikke også? Heller ud at lave noget rigtigt arbejde. Altså, jeg tænker, det er jo en svær balance, at begge dele har sin plads, og at spil jo også opstår, fordi der er et behov for at flygte lidt fra den virkelige verden ud i noget andet, så man kan vende fornyet tilbage til den virkelige verden. Ja, så vil jeg så også tilføje, at med børn, de lærer gennem leg, så de skal selvfølgelig have noget udfordring motorisk og sensorisk, så det er også en del af det her med, at der kan man jo med de nye teknologier udvikle nye ting, hvis man sådan kan se de rigtige perspektiver i det, men det synes jeg i hvert fald også kan blive rigtig interessant, og selvfølgelig også udvikle den kognitivt, så der bliver masser af muligheder, det vil jeg i hvert fald tro.
Ja, det var heller ikke, fordi jeg ville lave en stemning af sort nedtur og spiller af det onde, fordi jeg tror både det er rigtigt, der er noget flugt, og der er noget læring. Jeg har en søn, der lærer at tale sprog via Duolingo, som bare er en gamificering af at lære sprog. Så på den måde er der selvfølgelig også noget positivt. Vi har ikke enormt meget tid tilbage, men Allan, du markerer. Yes. Jamen, man kan sige, at en af de ting, som ligesom kan gøre situationen på nogle af de lidt negative ting, du kommer ind på, bedre, det er jo netop kulturinstitutioner, som Vejlebibliotekerne, hvor at biblioteker og kulturinstitutioner har muligheden for at formidle omkring spil på et andet niveau og komme forældre andet ved og ligesom hive frem, hvad der måske er de gode, sunde, mere lærerige ting. Vi har haft fra midt 90'erne til cirka midt 2000'erne 10 rigtig, rigtig gode år i forhold til edutainment og skoleting og sådan noget, og så har vi haft et antal år nu, hvor det ikke rigtig har været på skemaet i samme grad, simpelthen fordi bibliotekerne var opbygget ud fra ideen om, at man skulle have fysiske eksemplarer, og det er ikke så meget en ting længere. Og mit håb er, at vi ligesom langsomt via arrangementer som Retro Days her, kan få skubbet ting lidt og få flyttet nogle af de rigtig positive ting frem i lyset og få dannet befolkningen lidt bedre i forhold til alt det positive spil også kan. Godt. Lige ved håndsoprækning til jer spiludviklere tidligere og nuværende. Spiller I stadig? Op med hånden, hvis I stadig spiller. Godt. Nej? Jeg gør, jo. Ja. Okay, så nu hænger den på dig, Torben. Hver uge? Jamen altså, hvis der skal være noget Counter-Strike, for eksempel, lignende spil, jamen det er 2-3 gange om ugen. Det har været mere tidligere, men man er nødt til at sige, at det er nogle henseende kan det være en tidsrøver, så det tager tid for andre ting, så det skal man være opmærksom på. Ja. Jeg synes, det er vildt fedt stadigvæk, og det holder faktisk hjernen en lille smule skarp, hvis ikke man gamer for meget, hvad hedder det, så jeg synes, det er fedt at spille, og så kan man spille mod nogen, der er meget yngre end selv, og så være meget bedre, hvis det var det. Men altså, jeg synes selv, jeg spiller på et ganske fornuftigt, aktivt niveau med måde. Også min egen spil. Ja, som du stadig spiller. Ja, godt. Jamen, jeg vil da godt afsløre, at jeg har spillet en del. For at være helt ærlig, det er en tidsrøver. Det er det jo, og det må vi konstatere. I hvert fald for mig, for når jeg først går i gang, kan jeg ikke stoppe. Så sidst jeg spillede, det var da Call of Duty, det udkom den nye Modern Warfare. Ej, den er ikke ny nu, men det var Modern Warfare 3, tror jeg det var. Og der spillede jeg 3 måneder uafbrudt, og lavede ikke andet. Og så tænkte jeg, det går ikke det her. Der er så mange andre ting, jeg også skal have lavet. Så man skal jo kunne styre det jo. Og jeg tror, det næste Call of Duty kommer her den 10. november. Så hvis du er klar, så mødes vi online til den. Allan? Ja, jamen, jeg spiller sørmet stadigvæk i det omfang, som man nu lige har tid. Men jeg har da inden for de senere år spillet flere glimrende danske spil, som Fallen Arcadia og What the Golf og et hav af andre rigtig, rigtig glimrende dansk spil, som jeg bestemt anbefaler folk lige at kigge på, hvis de ikke har holdt øje med den danske scene. Der foregår rigtig, rigtig mange spændende ting. Jeg kan blandt andet meget biased, er jeg godt klar over, at anbefale folk at holde øje med de spil, der vinder prisen til årets spilprisen arrangement hver år, hvor man kan se, hvad de bedste spil fra det sidste år har været fra danske udviklere. Og så kan jeg da kun opfordre folk til at købe dansk. Så er den i hvert fald givet videre, og vi er løbet tør for tid, så I skal markere meget hurtigt, hvis nogle af de gamle lige vil have et sidste ord med på vejen. Noget, der var bedre i de gamle dage. Noget, I drømmer jer tilbage til. Det hele var så simpelt. Der var ikke noget, der hed virus. Det er rigtigt. Efter Disney, så faktisk ind med Commodore Amiga'en, så kom, vi var Discovery Software, som jeg arbejdede ved. Vi lavede faktisk, eller var ved at udvikle et af de første antivirusprogrammer. Så det allerede der fik man en lille smag på, hvilket enormt marked det ville blive. Men ellers så har jeg en sidste ting, det er, at jeg synes, efterhånden som man bevæger sig væk fra 70'erne og 80'erne, så bliver de årtier mere unikke i forhold til det avancerede teknologi, der bliver mere og mere af.
så det bliver mere og mere sådan en unik tidslomme, ligesom at kigge på middelalderen og 1400-tallet og 1600-tallet. Så jeg kan godt forstå, hvis der er nogen, der er meget ivrige med at bevare de her ting her, fordi eftertiden vil takke senere for, at man gjorde det arbejde, i stedet for at man bare lod det sejle og tænkte, det kan være lige meget. Men jeg ligger ikke sjovt på altså, at sende en Commodore Amiga med blå skærm og så videre med workbench på. Det er ren nostalgi. Så det skal man have prøvet. Så det var den der Amiga gylden alder der. Det var virkelig fedt, synes jeg. Så spil i dag er mere kompliceret, men jeg kan stadig godt lide simple mobilspil, eller Space Invaders, Galactica eller lignende der. Det kan jeg sagtens spille den dag i dag, eller gå ned på Atari, tage en omgang på Atari 2600, hvad hedder det, så. Med mindre I insisterer, så begynder jeg at lukke af. Sidste? Nej? Godt. Så siger vi tak. Skal vi ikke lige give dem en hånd? Og I er meget velkommen tilbage næste år, hvor vi selvfølgelig håber at gøre det igen. Så rigtig god lørdag også til publikum og til folk, der er med på streamen.